Sammy? Kan du høre mig? Ja. Okay. Undskyld lige for det der. Det var bare lige, det gik lidt galt. Hej og velkommen til videoen. Vi har Sammy med. Introducer lige at hold da op. I dag skal vi se den nye update. Men en af vores venner, der hedder Marius, han skulle til frisøren. Og vi havde aftalt, at vi skulle lave det sammen med ham. Men så var det, at vi blev nødt til at lave det nu. Og så må han komme med til næste gang. Okay, Sammy. Ja. Okay, men jeg skruer lige op for lyden. Og nu skal vi ind her og se den nye update. Det kan godt være, at den her update har været her i pisse lang tid, men vi er ligeglade. Ja, okay. Lad os starte med at kigge her. Der er kommet Den der. Ja, og den her. Lad os starte med at tjekke dem ud. Ja, kom. Ja. Ja, Sammy, tag den der ud, så skal jeg gøre lige så det brænder. Det brænder. Hvor? Sluk det! Nå, det var nogle af de to nye cosmetics. Kom, der er også nogle cosmetics deroppe. Ja, lad os starte med at tjekke dem her ud herude. Okay. Bare lige kigge på det. Hvad er det for nogle dårlige cosmetics? Den kan du tjekke ud. Jeg går lige op og finder de andre. Eller, Sammy, kom. Vi behøver ikke de der. Jeg skal lige... Jo. This is fire. Jeg skal op til den her flashback. Det er sale flashback. Et eller andet. Ja, det er det så. Det... Nice. Der er ishockey. Prøv at se, der er ishockey. Sejt. Det er også grønt. Den vil jeg gerne. Lad os bare købe det hele. Venlig. Jeg skal også have en paraply. Jeg spørger lige, om jeg må få nogle shiny rooks. Nogle flere. Jeg har 150 kroner tilbage, så jeg kan godt købe nogle shiny rooks. Hvor mange skal jeg købe, Sammy? Jeg tror, jeg... Purchase... Ups, det var ikke meningen. Hvor meget jeg kan købe 5.000. Jeg siger det lige til min mor. Mor! For de der penge, jeg fik i den her måned, må jeg gerne lige købe nogle shiny rocks? Og så må jeg så gerne købe dem? $20. Jeg er ligeglad. Jeg rækker min hånd ud. Jeg bare... Hvad må du? Hun siger, det er dumt. Lad os tjekke de nye. Lige meget. Jeg har alligevel 5.000. Jeg behøver så heller ikke købe særlig meget. Vi starter med... Prøv at se det her. Vil du se mig spille ishockey? Jeg horner dig. Hvad er det for en gun? Det er en snowball gun! Jeg er en pingvin. Shit, nu løber jeg. Jeg er en pingvin med en paraply. Hvad så, min ven? Jeg er Hagrid. Avada Kedavra. Avada. Flamethrower! Jeg beskytter mig selv. Den er sjov. Jeg er en furry. Shit. Men jeg går lige op og henter nogle flere cosmetics. Jeg er Rudolf. Jeg har aldrig set mig selv se så dum ud før.
Jeg vil være en furry. Ej, det var så ikke nogen, der hørte det der. Det var lidt. Hvad er validt? Ja, han er en pingvin. Velkommen til Isbjørne Gulerod med sin baby. Jeg vil gerne se, hvad den her lille isbjørne ting koster. Den er faktisk ret fed. Ja, den koster nok rimelig mange penge, siger det bare. Hold da op, 4.000. Chill, bro. Vent, hvad hvis jeg køber? Hvor mange penge koster $9? Hvad er 9? Hvad er $10? Er det ikke 60 kroner? Så kan jeg få 2.200 shiny looks. Så har jeg 7.000. Så hvad kan jeg så købe? Hvad koster den her? Så kan jeg måske købe. Her Storm, kom, vi skal prøve de her valentines nogen. Kom. Valentines er du seriøst? Prøv at se. Der er den her. Prøv at se, hvor flot den er. Der er der lille teddybær. Hvor mange minutter var den? Hvor mange minutter er den her video? Venlig. Jeg ved ikke engang, hvor mange minutter den var. Ah, lige meget. Snus. Snus. Der er også en emo-blomst. Der er også en basic. Vent, Sammy. Skal vi sige farvel og lave en ny Skal vi sige farvel lige om lidt? Eller skal vi? Nej. Lad os lige tjekke det sidste ud. Ja. Og så er det. Der er også den så guys, piger og drenge, der ser det hjemme. Det her, det er den første video. Så laver vi en til video, og så laver vi den tredje. I kan se part 2, hvor vi tjekker verden ud, og se om der er sket noget nyt med nogen. Ja. Det er fordi, at ellers kan jeg ikke lægge den ud på YouTube, fordi de siger, at der ikke er nok plads. Jeg har taget mit hjerte ud. Shit. Du er så cool at ses! Nej. Domain expansion. Hell no! Nej. Kommer nu. Juke. Fire hello. No. Domain expansion. Gå væk, go Joe. Jeg kommer og dræber dig. Jeg slider. Shit, nu er jeg død. Penguin. Flappy Bird. Hvad skal jeg købe den af flamethrower? Det får du så. Jeg vil gerne have den her. I morgen, så får jeg den her. Vil du gerne have den af beanie? Ja, jeg vil gerne have Så er du Elliot. Kom, Sammy, nu skal jeg købe den der. Eller hvad for en skal jeg købe? Solbrillerne. 2.000, okay. Koster den af 4.000. Slap af. Nu køber jeg den. Hey! Nå. Vi vil være at takke af for videoen. Ja. Venlig. Hvorfor jeg ikke har den anden kost? Der. Venlig. Skal lige. Hvor er den anden? I don't know. Den der. Ja. Vi siger tak for i dag. Og så kommer der en part 2. Vi ses. Goodbye, guys.